Ja, og vi vil så finde beviset for, at man kan finde en areal i en vilkårlig trekant. Ja. Ja. Wow, der kom noget dit derovre. Det er så formlen for, at man finder arealet af en vilkårlig trekant. Ja. Og så fordi, at vores grundlinje er B, så sætter vi B i stedet. Ja. Og så fordi, at vi ikke ved, hvad vores H det er, så skriver vi noget som, at vi skal finde sinus til A. Og det vil så sige, det er så lige med, eller for at finde det, det er mod divideret med hypotenusen. Og så i vores trekant er det så H divideret med C. Og så fordi vi gerne vil have H til at stå alene, så ganger vi med C på begge sider. Så det så bliver til C gange med sinus til A lige med H. Og det sætter vi så over i denne her formel. Fordi at det han skrev lige med H jo. Så vi tester C. Ja. Det er så beviset. Det er beviset for, hvordan man finder H og arealet af en træ. Ja, det er smukt. Nu. Ja, vi skal lave et bevis på sinusrelationer. Og før der fandt vi ud af, at man fandt arealet ved at sige det her. Og så de her tre, de er lige med hinanden, altså de giver det samme. Og vi kan så få kortet det ned til et sinusrelation, og det er så det, vi vil gøre. Ja. Og så skriver Amanda. Ja, Amanda skriver det op. Hun skriver hurtigt. Ja, okay. Yes. Og så vil vi gerne have en halv vægt. Hvordan gør vi det? Det gør man ved, at man Det er det flytter dit hår. Ja. Med 2. Og så fordi vi gerne vil have sinus A og sinus B og sinus C. Ja, så forsvinder de helvede. De får lige en streg. Ja, og så fordi vi vil gerne have sinus A og sinus B og sinus C til sig selv, så dividerer vi. Så dividerer vi med A, B, C. Sjovt. Så er det første her, ikke? Så er vi divideret med A, B, C, og så forsvinder B og C jo. Så der kommer til at stå sinus A. Jeg har ondt i armen. Yes. Og så har vi sinusrelation.